Hvordan? Han var jo ung. Undskyld, det kommer slet ikke mig ved. Han druknede. Nej. Havde han noget forhistorie med sådan en depression, eller siden han hoppede, eller faldt, eller så er der ikke nogen, der har hørt fra ham? Han er ikke blevet fundet? Nej. Og så i dag, så var vores konto, eller mit kort, spærret. Så det er derfor, det har været sådan lidt en... ja. Sådan en dag. Ja. Rigtig dårlig dag. Ja. Ja, undskyld, jeg plejer normalt ikke at drikke til frokost, men det er bare været sådan en dag. Jo, det gør du, Celine, det gør... Jeg så godt din lille lommelærke der. Du drikker hele dagen. Du orker ikke verden, hvis ikke du har en lille skid på. Du ved, at du har kørt dit eget liv fuldstændig i smadre. Så vi kan lige så godt være ærlige over for hinanden. Jeg har et forslag til dig. Du ved ikke, hvem jeg er, men jeg er kompagnon til Michael Beskov. Og ham, din mand, han er jo ikke død, vel? Og han skylder også en farlig masse penge. Og du er fallit. Og han har lige brugt sit Amex-kart i Marrakesh. Og på et tidspunkt, så kontakter han dig. Og når han gør det, så ringer du til os og fortæller os, hvor han er. Og hvorfor gør du det? Du og jeg, Celine. Vi vil det sammen. Vi vil bare have vores penge. Og det er lige præcis det, som jeg kan hjælpe dig med. Trænger du til lidt mere motivation, så kan jeg jo fortælle dig, at hjemme i din postkasse, der ligger der et inkassovarsel på dit huslån. Og hvis du tænker, ej, det kan jeg da ikke være bekendt over for William, så kan jeg fortælle dig, at hans datter, altså hende han ikke har sammen med dig, hun fyldte 18 i sidste måned og fik adgang til en fond på 5 millioner. Og her sidder du. Hvis du alligevel ikke har lyst til at hjælpe os, så må du klare dig selv. Men det er jo ikke gået vanvittigt godt med det hidtil, hvad, Celine?